God aften og velkommen til Coming Up på TV Tonic. Aftens program er spækket med både fart, når vores reporter har været ude at køre på motocross, og debat på Dok 1 med Politikens Kritikerskole. Vi har også været ude og besøge den helt nye fredagsbar og set, hvordan de forskellige studier træner til den årlige kapsejlads i Uniparken her i Aarhus. Men inden vi skal til alt det spændende, så skal vi lige en tur tilbage til de gamle dyder. Vi skal nemlig på Risskov Bibliotek, hvor man har fundet håndarbejdet frem igen. På biblioteket Risskov mødes håndarbejdsentusiaster ugentligt. De samles ikke mindst for at strikke, hækle, brodere og sy, men også for at hygge sig i hinandens selskab. Amalie Rosgaard Elsholz tog initiativet til at lave den såkaldte strikke-hækle-syklub. Det startede faktisk for ret lang tid siden med mig og en veninde, som også kommer meget her på biblioteket. Vi blev enige om at lave en hækle-strikkeklub. Ideen var ikke at have for mange begrænsninger. Altså det er lidt en del af konceptet, fordi det hører under dyrk også. Og meningen er netop, at man kan komme med sine egne kreative tanker og sine egne kreative idéer, og så få lov til at leve det ud. Der er kommet lidt sådan en trend, eller hvad man kan sige med, at det er blevet rigtig moderne igen at lave de her håndarbejdsting, og vi går lidt tilbage til sådan de ting, vores bedsteforældre kunne. Der er rigtig mange, som laver karklude lige nu, på grund af det her fokus på mindre mikroplast i havet. Jeg får lavet rigtig mange gaver til folk. Jeg er jo på SU, eftersom jeg er studerende, så det er en lidt billig måde at lave en meget personlig gave, som folk bliver rigtig glade for, som regel. Udover gaver og karklude laves der også påklædningsgenstande. Jeg har strikket mig en kjole i zigzag, og som jeg så er ved at hæfte enderne, så jeg kan få den på nu her, når det begynder at blive lidt lunere. Jeg kom tilfældigvis forbi og så, at der var strik hernede, og jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Der laves også anderledes ting i klubben. Her bliver der for eksempel broderet. Lige nu der broderer jeg en boganmeldelse, som der skal hænges op nede på Dok 1 til efteråret. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er sjovt at være med til at være en del af det her kulturår. Det er hyggeligt, og man møder en masse søde piger, som der kan give en masse inspiration, og det giver en en dejlig følelse af at have et godt socialt netværk. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der kan laves i strikke-hækle-syklubben. Ja, og nu har vi jo fået vores gæst i studiet her, som er Ole, tryllekunstner. Og Ole, fortæl os lidt om tryl. Ja, jamen det er jo en fantastisk hobby, som jeg har haft, siden jeg gik i skole. Og jamen i starten var det jo bare sådan lidt, hobbytryl, som man siger, ikke? Og jeg blev mere og mere ivrig, mere og mere passioneret. Og så tænkte jeg, kan man en dag komme til at leve af at trylle? Og ja, det viste sig så. Jeg har levet af det i lidt over 25 år. Så jeg er en gammel dreng i faget jo. Hvad er det fedeste ved at stå på scenen og trylle? Jeg synes, det der er rigtig fedt, det er altså den der oplevelse, man kan give publikum. Altså den der, wow, ikke? Hvad skete der lige der, ikke? Og nu siger du scenen, men jeg har sådan specialiseret mig i egentlig at komme rimelig tæt på folk. Altså så til private fester, hvor der bliver tryllet lige under næsen på folk. Hvad så, når man så skal ind og trylle foran folk? Er man nervøs for, at det går galt? Nej, jeg tror ikke. Det var jeg meget i starten, men i dag der tænker jeg sådan lidt mere på, wow, jeg glæder mig til at give dem den her oplevelse, ikke? Altså, ja, de sidder derinde og er forventningsfulde, ikke? Eller også så kommer man ind som en overraskelse, men det kommer an på, hvor ens fokus er. Fokus, det skal være, synes jeg, at man skal give dem en god oplevelse. Hvis man så kommer til at lave et lille kiks, jamen altså, så smiler man, og det er ikke altid, de ser det. Jamen, hvis du kigger, så kører videre. Ja. Ja. Og hvad, altså, der er jo mange forskellige slags tryl. Er det sådan noget, du hiver en kanin op af hatten, eller hvad beskæftiger du dig mest med? Altså det er nok den klassiske, hvad skal vi sige, figur, hvor tryllekunstneren står i kjole og hvidt og en høj hat og så en kanin op. Og det har hængt ved i mange år, men i dag der ser man mange andre, det er sådan lidt gammeldags. Altså jeg kan godt lide det der med, at man egentlig tryller med, hvad det er, hvis der nu ligger et spil kort eller et par mønter, et reb eller noget. Sådan trylle med hverdagsting, kan man sige. Ikke? Ja, og vi skal jo se noget af det tryl senere, men først så skal vi til Dok 1, hvor at Kritikerskolen har afholdt en debataften med blandt andet
Pelle Dragsted og Emma Holten, så det indslag skal vi have nu. Coming Up er taget ned på Dok 1 for at være med til Politikens debattør- og kritikerskole, der i dag holder et åbent arrangement. Der kommer forskellige debattører, blandt andet Emma Holten og Pelle Dragsted, der skal give et indblik i den danske debat og gerne inspirere andre til aktivt at tage del i den. I aften der holder vi en åben aften, som er for at gøre det muligt for folk, der bare er nysgerrige, eller måske tænker på, om de har lyst til at søge næste år, kan komme og se, hvad det er, vi laver på sådan en helt almindelig inspirationsaften. Og vores inspirationsaftener, det er nogen, hvor at vi får nogle af de dygtige debattører fra den danske debat til at komme forbi til en debat og debattere et eller andet aktuelt emne. Det er lidt sjovt, fordi hvis du gerne vil adfærdsregulere, vil indføre en eller anden form for brugerbetaling. Nej, jeg vil ikke adfærdsregulere. Jeg vil give friheden og ansvar tilbage. Ja, men du vil gerne have, at folk de tager de jobs, hvor der er, altså de uddannelser, hvor der er flest jobs, ikke? Jeg er bedøvende ligeglad. Hvorfor bruger du så argumentet? Hvad tror du sådan et arrangement her kan være med til at gøre? Jeg synes, det er fantastisk at få sat fokus på debat, og det glæder mig, at det ikke udelukkende er sådan en DM i debat-konkurrence, men at der er plads til nogle refleksioner og nogle flere bud på, hvad en god debat er. Altså det ærger mig lidt, hvis det sådan udelukkende bliver en konkurrencesport. Det kan også noget, men jeg synes, det er utrolig vigtigt at prøve at diskutere og nuancere, hvad det er, sådan en debat kan og skal. Altså det er en kernedemokratisk opgave. Dels at kunne deltage aktivt i demokrati, kunne tage ordet, kunne skrive et debatindlæg, men også at være i stand til at gennemskue, hvad det er, politikerne siger. På kritikerskolen skal aftens bedste debattør altid kåres. I dag valgte publikum Emma Holten. Hvorfor vælger du at deltage i sådan et arrangement? Jeg tror i det hele taget, at jeg gerne vil menneskeliggøre den offentlige debat en lille smule. Jeg synes, at vi har en tendens til at have nogle offentlige debattører, som er enormt skråsikre på alting hele tiden, og som altid er sådan, jeg er altid stærk, og jeg er aldrig i tvivl, og alle de der ting, og jeg tror gerne, jeg vil prøve at vise lidt bag facaden, sådan at jamen, vi er også i tvivl om alle mulige ting hele tiden, og man behøver ikke være stensikker på alting. Man behøver ikke vide noget om alt for at deltage. Det er okay, at man har dannet sig en holdning, og det er okay at skifte mening. Jeg oplever helt klart, at noget af det, som feminismen kan så godt, og som den har gjort for mig, det er at præsentere en meget velfungerende kollektiv forklaringsmodel for samfundets problemer og for de udfordringer, vi står overfor. Hvad er så dit bedste råd til en up-and-coming debattør? Spørg dig selv oprigtigt, hvorfor du gerne vil være det. Altså, jeg blev debattør på sådan en lidt underlig måde, fordi jeg blev udsat for et overgreb på nettet, og så synes jeg, der var nogle ting, der var vigtige for mig at tale om i forbindelse med det. Og det er derfor, jeg gør det, jeg gør. Men spørg dig selv, er det fordi, du gerne vil i avisen? Er det fordi, du gerne vil i fjernsynet? Det er en dårlig grund. Så bliver du træt af det. Det skal være fordi, der er noget, du brænder for. Fordi det er ikke ligesom at være kendt popstjerne. Det er ikke ligesom, altså det er virkelig, virkelig hårdt, og der er virkelig meget kritik hele tiden. Så det skal være fordi, at du oprigtigt føler, at der er en uretfærdighed eller et problem i samfundet, som du brænder for, og som du gerne vil kritisere. Fordi det er den eneste måde, du kan have energi nok til det, ellers så brænder du ud på 2 dage, altså. Men gør kritikerskolen og dens arrangementer egentlig en forskel? Det spørgsmål har vi stillet leder Gry Reiter. I det store hele, så kan jeg i hvert fald se, at kritikerskolen har haft en indflydelse på, hvor mange debatindlæg fra unge mennesker, vi får i politikken. Der har vi efterhånden næsten hver dag en ung stemme, som kommer frem med en holdning eller en kritik omkring, hvad det er for nogle problemer og problemstillinger og udfordringer, vi står overfor i samfundet. Så der synes jeg helt klart, at vi har gjort en forskel. Ja, og nu skal vi til det, som vi alle sammen har glædet os til. Vi skal se noget magi og noget tryl. Ole, du skal trylle lidt for os. Rigtig godt. Jeg har taget et spil kort med. 52 forskellige spillekort. Og Astrid, jeg vil bede dig om, at du lige tager kortene her. Du må gerne kigge på kortene, lade dem igennem. Og om et ganske kort øjeblik, så vil jeg bede dig om, Astrid, at du nøje udvælger dig et af spillekortene. Men lige inden da, der skal jeg lige sige, 95% af alle kvinder, de vil vælge hjert dame. Du må også godt vælge hjert dame, Astrid, men du må også godt udfordre mig lidt, og så gøre det lidt sværere, og måske udvælge dig et kort, som du ikke tror, jeg kan finde i spillet. Når du har fundet et kort, så tager du det ud og lægger det med bagsiden op. Yes. Er det også noget med... Må jeg gerne blande kortene også? Du må gerne blande kortene, meget gerne. Så laver vi lige lidt ekstra... Nu bliver rækkefølgen jo så ødelagt. Ja. Men jeg tager udfordringen op. Nu holder... Så må vi se, om trækket stadigvæk går. Det skal jo ikke være for let, vel? Nej. Nu skal jeg finde, jeg havde et kort, jeg gerne vil have. Men det er faktisk rigtigt 95% af alle kvinder. Ja, de vil vælge. Er det noget, man bruger, når man tryller? At man sådan regner med, hvad folk ligesom sådan
Ja, det kan man godt sådan... nu ved jeg så ikke, om hun... Du må gerne blande kortene igen, Astrid, hvis du vil. Det gør jeg bare. Og så giver du den bare til mig. Yes. Altså, jeg er faktisk lidt spændt nu her. Ja, jeg er da også helt vildt. Det er jeg også. Hvad skal der ske? Vi er alle tre spændte. Lad os få at se, hvad der sker. Godt. Jeg kører lige igennem kortene. Ja. Det er fordi, det skal jeg fortælle jer lige om lidt. Astrid, du har ikke gjort det nemt for mig, det har du ikke. Det jeg prøver at kigge efter, det var tvillingekortet til det kort, som du har valgt. Hvis du nu har valgt hjerterdame, så tvillingekortet til hjerterdame, det vil jo være ruderdame. Og hvis du har valgt klør 9, ja, så tvillingekortet til klør 9, det vil jo være spar 9. Ja. Jeg tror, jeg satser. Nu har jeg taget et kort ud, som jeg håber og tror på, at tvillingekortet til det kort, som du har valgt. Ja. Astrid, du må gerne kigge på kortet nu. Yes. Du har valgt et sort kort. Nej. Eller et rødt kort. Jeg har valgt et rødt kort. Det er en hjerter. Nej. Det kunne også godt være en ruder. Ej, bordet, det fanger jo lidt. Jeg har jo kortet her. Jeg kan ikke nå at bytte den om jo. Svar mig helt ærligt. Står du lige nu med ruder 8 i din hånd? Det gør jeg ikke. Det gør du ikke, nej. Fordi så skulle jeg jo have hjerter 8. Jeg har hjerter 4. Hvad har du? Har du ruder 4? Det har jeg. Ej, vi troede lige, du havde... Ja, jeg troede... jeg tænkte, nej, jeg skal tage lige sådan lidt forbavset her. Det synes jeg er ret vildt. Det er jo... Det forstår jeg ikke. Nej, det forstår jeg heller ikke. Det var ret vildt. Det er altså... Du har lige taget... Altså, jeg har jo taget det her for 2 minutter siden. Du har taget ruder 4, og du finder så tvillingekortet hjerter 4. Bare lige ved at bladre dem igennem, det er altså... Okay. Er det meget... Altså, nu sagde du det her med, at kvinder har en tendens til at vælge, var det ruder? Hjerterdame. Er det noget, man bruger, når man laver kortspil også? Sådan noget med, hvad man regner med, folk tager? Ja, sandsynligheden for. Det kan man godt inddrage af. Men det vil selvfølgelig altid være en risiko for, at det ikke er hjerterdame. Det var det ikke i det her tilfælde. Nu var det nok, at du sagde det, men jeg havde tænkt mig at vælge den her faktisk, fordi at, det er sådan en, man kan huske. Så jeg tænkte sådan, hvis jeg selv skal sige det, så er det ret fedt, at jeg kan huske det. Ja. Men altså, hvad så? Nu tryller du så her på Astrid. Hvilket publikum er det nemmeste at trylle for, når du sådan står og skal lave sådan en korttræk her? Det nemmeste? Ja, det... Nej, jeg vil sige, jeg synes altid, jeg kan godt lide at trylle for unge mennesker, fordi det er sådan meget sådan en umiddelbar reaktion, ikke? Men folk er også forskellige, og jeg prøver altid at udvælge nogle typer, som reagerer sådan rimeligt godt, kan man sige, ikke? Så tricksene, de bliver også lagt efter publikummet? Jamen bestemt, fordi at publikum, folk der kigger på, jamen de oplever jo magien, de oplever jo det igennem publikum. Altså, eller hvad hedder det? Publikum oplever det igennem tilskueren, jeg har oppe, ikke? Og den reaktion, der nu kommer af et eller andet nummer, ikke? Så hvis vedkommende bliver forbavset, så bliver de også forbavset, ikke? Ja. Så... Ja, og nu skal vi have et indslag mere, og det handler om, at de på Aarhus Universitet har oprettet et nyt studie, Cognitive Science, og med et nyt studie hører det selvfølgelig også til med en ny fredagsbar, og den har vi i Coming Up besøgt. I Nobelparken i Aarhus finder man flere fredagsbarer. En af de nyeste til at skabe fest og farver er Broccas Bodega. Den drives af studerende fra Cognitive Science. Det, der egentlig startede med, det var vi på introtur, hvor vi blev enige om, at vi bliver simpelthen nødt til at have en fredagsbar på vores studie, fordi vi har det alt for sjovt sammen. Vi prøver at have den billigste fredagsbar i Nobelparken. Vi har øl til en 5'er, og så har vi happy hour, hvor vi sælger 10 shots til 20 kroner, hvilket er ultimativt det billigste, du kan få. Navnet på vores fredagsbar er Broccas Bodega, og det er fordi, der er et sted i hjernen, som hedder Broccas Area, som er særligt specifikt for sprog. Og det gør, hvis man har en, for eksempel får en promille, eller man får en blodprop inde i det her hjerne, så er man rigtig svær ved at tale. Og hvilket jeg synes var lidt ironisk, for at den bliver fuld, så kan det være rigtig svært at konstruere en sætning normalt. Jamen, altså det fedeste ved den her fredagsbar, det er jo selvfølgelig de billige shots og de billige øl. Så det er selvfølgelig derfor, at vi tager herover, fordi det er jo det billigste sted. Det er første gang, jeg er her, men åbenbart det fedeste, det er, at de har indjørning. Det er 16 øl
I løbet af aftenen. For 70 kroner. Når du drikker 16 øl, så er du ingen ørning. Bedste ved fredagsbaren, at der er en mega god stemning, og rigtig mange mennesker, og glade mennesker, og festlighed. Udvalget med damer herovre, det er et spitzeklasse, hvis man skulle sige det på tysk. Er I alle sammen enige i det? Ja, det er sgu fint. Det er det må man sige. Ja, den er vi med på. Udbuddet af damer er væsentligt bedre, end der, hvor vi kommer fra. Vi har forsøgt at lave en fond, så at kognitiv science studerende kan ansøge om et legat til at lave en underforening. For eksempel har vi et fodboldhold, som vi gerne vil sponsorere nogle fodboldtrøjer til. Hvis der er en film, der er særlig relevant for vores studie, så vil vi gerne sponsorere, så man kan lege lokale for at vise den. Så vi ligesom viser, at vi er mere omkring bare øl og druk, men også gerne vil vise noget, altså sådan noget fagligt for vores forening. Vores fremtidsvision for barn, det er helt klart at blive den største fredagsbar på Arts. Vi har en super placering, som gør det rigtig nemt at finde vores fredagsbar. Så vi håber for så mange med, der har lyst til at komme og feste med os. Og har man lyst til at besøge Brokkers Bodega i Nobelparken, så er det hver anden fredag. Det ser i hvert fald sjovt ud. Det kunne godt være, at man lige skulle tage ned og besøge dem en dag. Ja. Ja. Nu skal vi til et trick mere. Ole han har disket op med et reb denne gang, og jeg er, hvis ikke mere spændt end sidste gang, så ved jeg ikke hvad. Altså, du må gerne begynde, Ole. Ja, Tusind tak, Emil. Jeg kommer jo fra Randers, og når jeg tager reb frem, så begynder folk med det samme at sige Randers-rebe. Godt. Nå. Det jeg vil bede jer om begge to, det er, at I lige holder rigtig godt øje med, hvad der sker. Jeg holder øje specielt med, med enderne på snoren. Gør I det? Ja. Lad I mærke til, hvad der skete? Der skete ikke noget. Nej, jeg var lige sådan... Prøv at se her. Det ser meget underligt ud, er det What? ikke rigtigt? Ja, Nej. Når jeg sætter den lige der, så ved jeg, hvor enderne er henne. Men så har jeg jo et stykke snor uden ender. Jo, den er god nok på at se her. Ja. Men jeg har jo enderne her. Vi tager den lige, og så går de en tur på at se her. Nu ved jeg ikke, skal jeg sætte den på plads igen. Jeg kan godt lige lave det en gang til. Hold lige øje. Nej, hvad skal vi ikke lade den sidde på der? Nej. Ej, hvor underligt. Er det ikke vildt? Det forstår jeg ingenting af. Det er altså fedt. Hold da op. Jeg vil godt lige prøve, er der nogen af jer, der har en saks på jer? Mærkeligt. Det er egentlig ikke. Må se, er der nogen af jer, der har en saks? Jeg har glemt min saks. Nej, det er lige meget. Hvad gør en tryllekunstner, når han har glemt sin saks? Så går han i lommen. Det kunne ellers være godt, hvis vi lige kunne, ikke? Prøv lige at se der. Nej. Så fik jeg 2 stykker. 2 nye snørebånd, kan I se? Det forstår jeg ikke. Jeg står og kigger lige ned. Jeg er meget tæt på. Nej, ved I, de bliver heller ikke helt lige lange. Så er det godt, vi kan trylle, ikke? Prøv at se her. Nej. Så har jeg en snor til dig, Astrid, og en snor til dig. Er det lidt forvirrende, det her tryllenummer med snorene her? Ved I hvad, så tror jeg lige, jeg starter forfra her. Nej. Det forstår jeg ingenting af. Altså, jeg står og håber, jeg kan afsløre et eller andet, men jeg er... Det er sjældent, man kommer så tæt på en tryllekunstner, er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Jo, det er det faktisk. Men man er stadig helt tabt bag en vogn, jo. Altså, det er helt sindssygt. Ja. Jeg forstår ikke det der med den ende der, at den kan komme på igen. Nej. Og så sådan et langt stykke. Jeg kan se, at du har en masse spørgsmål, men jeg har ikke svarene. Ikke i den her udsendelse. Okay. Det er helt sindssygt. Altså, nu siger du, at du havde det her close-up trylleri eller sådan noget. Er det er nogle specielle trick, der egner sig til sådan noget, eller hvad? Det er når det kommer helt op i hovedet på folk. Ja, det synes jeg altså. Det er jo ikke store kasser og illusioner med dyr og damer, der bliver savet over og sådan noget. Nej, det skal jo være kort, reb, mønter, noget tæt på, ikke? Kan du også sådan trylle ting væk og sådan noget? Altså sådan noget, hvis du får en ring eller sådan noget, så trylle det væk, eller med din magic fingers? Så er jeg sådan ikke. Eller er det ikke noget, du gør i, eller hvad? Nej, det kan jeg godt, men jeg plejer at trylle tingene frem igen. Ja. Det er en god idé. Ja. Vi skal faktisk videre med næste indslag. Det er ugens anbefaling, vi er nået til, og vores reporter de er taget ud for at køre motocross. Velkommen til ugens anbefaling. Jeg hedder Karoline Lærke. Og jeg hedder Peter Højer. Vi står på en af Arex motocrossbaner, som vi har flere af i Danmark. Og det gør vi, fordi vi skal ud og teste, hvordan det er at køre motocross. Ja, der skal lidt fart på, og vi skal blandt andet køre kapløb mod hinanden. Ja, jeg tror, jeg vinder.
Ja, det tænker du nok, men du har ikke nogen chance mod mig, jo. Det finder vi ud af. Det gør vi, men først så skal vi lige have lidt udstyr på. Mens jeg klæder om, får Karoline en snak med Danmarks første backflipper og manden bag Aeroc.dk, Rasmus Kjeldsen. Så har vi lavet det her firma, hvor vi kan få alle ud at køre cross, som ikke har prøvet at køre cross før, og som ikke har ambitioner om at blive verdensmester, men vil bare ud og have en sjov dag med vennerne, eller polterappene, eller firmaeventen, eller børnefødselsdagen. Man skal koncentrere sig fuldstændig, så man er virkelig fokuseret, når man kører, og glemmer hverdagens problemer og det hele. Og så får man brugt kroppen, og man får brugt alle kroppens muskler. Crosserne kan komme op og køre 70 km i timen, men på banen kommer vi maks op og køre de 30. Nu skal Peter og jeg ud og prøve det her lige om lidt. Tror du, det er noget, vi kan finde ud af? Det ved jeg ikke rigtigt, men det må vi se. Jeg tænker godt, jeg kan lære af det. Ja. Hvis du skulle give os et råd, hvad er så dit bedste råd? Mit bedste råd, det er at tage fat i gashåndtaget. Sådan her. Og ikke sådan her. Fordi at, så kan man godt hænge i gashåndtaget og ryge ind igennem drivhuset og komme på YouTube senere, hvis det er. Men før vi sætter i gang, skal Karoline også lige tøjet. Det er fedt, mand. Rasmus, vi har fået kørt lidt på baner, og du har kigget på os. Hvad kan du sige om vores præstationer? Jeg synes, I gjorde det rigtig godt, begge to. Du fik gemt de lange ben rigtig godt væk, og fik noget fart på. Og du lærte det også super hurtigt. Og jeg var ikke nervøs, når jeg stod og kiggede på jer. Det nogle gange, man er det. Og det var jeg ikke med jer. Hvad er forskellen på vores kørestil? Altså, der var lidt ben og lidt store støvler ud til siden, og det var lidt vildere, når du kørte. Og der var lidt mere ro, når du kørte. Men du var den hurtigste til sidst. Men det var næsten 2-2, vil jeg sige. Men kan vi så godt krone mig som en vinder? Altså, hvad siger du til det? Altså, vi vandt jo lige mange runder, men jeg ved jo godt, det er den sidste runde, der tæller. Det er finalen som regel. Men I må komme igen en dag og få nummer 2 heat. Det vil vi gerne. Ja. Sådan. Tillykke, Peter. Tak for det. Nå, Karo, så har vi fået kørt et par omgange, og jeg er totalt smadret. Jeg har virkelig også svedt, og jeg vil sige, at jeg har fået sindssygt ondt i mine ballemuskler. Ja, jeg har fået mega ondt i mine håndflader, men jeg føler ikke rigtigt, det gør så meget, når man går hen og tager sejren. Det er jo altså sjovt ligegyldigt, om man vinder eller taber, og vi kan varmt anbefale til både piger og drenge. Gammel som ung. Tak for i aften. Hvis du også fik lyst til at prøve at køre motocross, så går priserne for 2.000 kroner for en hel gruppe, så det var da godt noget, man kunne splejse om en dag måske. Altså, jeg vil i hvert fald godt tænke mig det. Ja. Hvis man nu sidder derude og tænker, jeg vil godt lære at trylle, hvordan gør man det, Ole? Jamen, jeg startede med at gå på biblioteket og låne en masse tryllebøger og sidde og kigge igennem der. Det kan man også godt gøre stadigvæk i dag, gå på biblioteket, købe nogle tryllebøger. Men man kan også gå til vi har en trylleforhandler i Danmark, der hedder Pegani, og der kan man jo der kan man købe alt imellem himmel og jord. Der kan man købe deciderede trylletricks, som er sådan lidt specielle. Men det aller vigtigste, det er, at man har interessen og motivationen, og så også have et stort spejl, det er vigtigt.
Hvad skal man bruge et spejl til? Ja, det er et godt spørgsmål. Jamen altså, det skal man bruge til, at man ligesom kan se, hvordan det virker fra den anden side. Altså man kan se sig selv og ens hænder, og hvordan virker det hele. Altså, kan alle blive tryllekunstnere, eller skal man være lavet af et eller andet særligt? Nej, jeg tror egentlig bare, man skal have en brændende interesse, fordi der er nogen, der siger, men du har også specielle tryllefingre, og du... Jamen, det tror jeg ikke på. Jeg tror, at alle kan lære det at komme meget langt, hvis man bare har interessen for det. Så øvelse? Gør mester. Øvelse. Nu har du jo lovet mig en ting. Du har lovet mig, at du vil trylle Astrid væk. Ja. Og det er jeg eddermame spændt på. Jeg godt nok også. Så jeg tænker, at du må gerne starte. Er du okay, Astrid? Jamen lad os se, hvad der sker. Altså, skal jeg bare stå her? Ja, du har det godt med at blive tryllet væk. Jeg glæder mig til at se, hvor jeg kommer hen i hvert fald. Ja, lad os prøve så, ikke? Yes. Jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Okay, det var altså rimelig... Det var rimelig vildt. Altså... Jeg vil egentlig bare gerne sige, nu er jeg lige helt forbavset her. Jeg vil egentlig gerne sige tusind tak, fordi du kom, Ole. Ja, det har været rigtig hyggeligt, og jeg skulle også hilse fra Astrid. Hun kommer forhåbentlig tilbage til, når vi skal slutte i dag. Tak fordi du kom, Ole. Det var så lidt. Vi skal i gang med næste indslag. Det er snart tid til den årlige kapsejlads, som afholdes i Uniparken i Aarhus. Og i den forbindelse der har vi taget ud for at se, hvordan det går med træningen. Universitetsparken danner endnu en gang ramme for den årlige kapsejlads. Flere forskellige uddannelser kæmper om det attraktive trofæ, det gyldne bækken. Stafetten bliver afholdt den 28. april, men træningen er for manges vedkommende i fuld gang. Esben Rasmussen er ingeniørernes holdkaptajn. Han har en klar opskrift på succes. Jeg er ingeniør. Hvad gør I for at træne op til kapsejladsdagen? Jamen det er hård træning og masser af træning. Så start tidligt. Hvad er den sværeste del at træne op til i den her sejlads? For vores vedkommende er det helt klart at snurre rundt af den sværeste del, og der vi taber mest tid. Og jeg synes, vi har godt styr på både at sejle og på at drikke øl. Hvad er jeres vinderchancer? Vores vinderchance er cirka 1/11, vil jeg sige. Nej, altså de er okay. Vi har nogen, der også har trænet sidste år, så på den måde er vi okay stillet. Traditionen tro arrangerer medicinstudiet kapsejladsen. Sidste år løb psykologerne med sejren, men Jakob Vestergaard fra Medicin har en helt klar plan for, hvem der skal vinde i år. Kapsejladsen, vinder I den? Det tror jeg. Jeg synes i hvert fald, at vi har gjort, hvad vi kunne. Trænet siden slut februar. Og det har bare været en fed proces. Der er god stemning, og folk er klar. Så ja, selvfølgelig vinder vi. Har man tid til at træne ud over studiet? Det har man. Det bliver meget en prioriteringsting. Fordi altså, hele mit liv det omhandler umbilikus og studie lige nu. Sådan er det. Så har jeg også en kæreste ved siden af, og hun skal også have noget tid. Men hun kan komme herned og se på, når jeg giver den gas. Og ja, så får man det hele til at fungere. Hvad gør du for at blive udtaget? Jeg træner hver dag. Man tror, det er løgn, men altså sådan noget her, det kræver utrolig meget kondi også. Og det er lidt modsigende, det der med at drikke øl og lave noget konditionsmæssigt samtidig. Så man bliver nødt til at have kondien godt med os. Og ja, altså det er mere målet end midlet, vil jeg sige. Så udtalelsen er vigtig, men at vinde kapsejladsen, det er helt klart det vigtigste. Så bare umbilikus vinder, så er jeg sådan set glad. 30.000 mennesker dukkede op sidste år, og det tal forventer man også i år. Så hvis du vil overvære kapsejladsen, så kom i god tid. Du er tilbage igen, Astrid. Heldigvis er jeg da blevet tryllet frem igen. Ole han er gået, men han hjalp dig lige ind i studiet. Ja, det er jeg virkelig glad for. Hvis man vil læse mere om Ole, så kan man finde ham inde på tryllekunstner Ole Larsen inde på Facebook. Ja. Ellers så er der ikke meget mere at sige. Det var alt, hvad vi havde på programmet her i aften. Ja, og vi er jo tilbage i næste uge, men i mellemtiden så kan man jo gå ind på Facebook og følge os på Coming Up. Vi har også Snapchat og Instagram. Og Instagram har vi også, og der er spækket med underholdning ugen ud. Faktisk. Så tilbage er der bare at sige, at have en rigtig god aften, og vi ses i næste uge.